Vi skal nu ringe til Poul Hyttel, en af Danmarks førende forskere inden for kloning. Og høre, om han vil besvare vores spørgsmål. Det er Poul Hyttel. Hej Poul, det er Maria og Sofia. Lad os springe direkte til spørgsmålene. Hvor meget bruges kloning i Danmark? Det bruges til at lave grise med. Det gør det, fordi at det giver en mulighed for at sætte nye gener ind i de grise, man laver ved kloning. Så vi kan lave gensplejsede grise ved hjælp af kloning, og det gør vi i Danmark. Gør man det for at få en større produktion i gang? Man må ikke føre klonede produkter i køddisken her i Danmark. Men mere for at lave sådan nogle grise, som kan bruges som modeller for at studere sygdommen på. Så det er sådan et forskningsmæssigt redskab, kan man sige, i stedet for at være noget med at producere fødevarer. Terapeutisk kloningsformål er at kopiere stamceller for blandt andet at helbrede sygdom. Stamceller det er de tidligste celler, der opstår, når en sædcelle befrugter et æg. Tager du stamceller som helt unge, kan de praktisk talt erstatte hvilket som helst del af en menneskekrop, eller en dyrkrop for den sags skyld. Forskerne bruger ikke den her teknik særlig meget, eftersom de har fundet en ny metode, der er nemmere at bruge. Reproduktiv kloning foregår ved, at man har et ubefrugtet æg. Fra det æg fjerner man arvematerialet. Når arvematerialet er ude, tager man en celle fra den, som man vil klone, og smelter sammen med ægget. Når ægget og cellen er smeltet sammen, så deler ægget sig, som det ville gøre på ellers naturlig vis. Og bagefter fødes klonen. Jeg har klonet planter i tusindvis af år. Hvis man kigger på f.eks. tvillinger, kan man også sige, at de er kloner. De er genetisk identiske af hinanden, i stedet for genetisk identiske af deres forældre. For eksempel bakterier er aseksuelle, hvilket vil dermed sige, at de også er kloner. Hej, vi er i dag taget ned på Strøget i København for at finde ud af, hvad danskerne mener om kloning. Hvad de mener om menneskekloning, dyrekloning og organkloning. Er du mod menneskekloning? Ja. Hvad er din holdning til menneskekloning? Hvorvidt det skal være lovligt eller ej? mener jeg, det skal være ulovligt. Det skal være ulovligt. Er du imod menneskekloning? Ja. Ja. Er der nogen speciel grund til, at du er det? Nej. Er du imod menneskekloning? Imod menneskekloning? Nej, det tror jeg ikke. Er du imod menneskekloning? Ja. Okay, er I imod menneskekloning? Ja. Er der nogen speciel grund til, at du ikke er det? Men jeg synes bare, at nogle gange skal man også prøve noget. Hvis forskningen kan et eller andet, så må man prøve det af. Okay. Hvordan kan det være? Ikke etisk korrekt, synes jeg. Er der en speciel grund til, at du synes det? Jeg bryder mig ikke så meget om unaturlige ting, og jeg føler, det er unaturligt. Hvordan kan det være? Det er da noget mærkeligt noget at lege ud. Okay, så det er noget religiøst for dig? Nej, det er det da ikke. Jeg synes bare, min holdning er, at det gør det, vi kan blive naturligt. Ja, det naturlige. Okay. Det naturlige, ja, på den måde. Er der en speciel grund til, Jeg synes, det er... etisk? Ja, præcis. Altså, jeg synes ikke, at man skal klone noget, som ikke er skabt af Gud. Hvordan vil du forklare forskellen på terapeutisk og reproduktiv kloning? Man skal være helt klar over, når man diskuterer kloning, som ikke indebærer genetiske ændringer overhovedet, ikke også? Eller om man diskuterer kloning, som er kombineret med, at man har genetisk ændret den celle, man laver dyr ud af. Fordi selve kloningen som sådan, den tror jeg, der er der ikke noget. Der er jeg ret sikker på, at det ikke indebærer nogen risici overhovedet. Når man så begynder at lave genetiske ændringer også, så skal man selvfølgelig tænke over, hvad det er, man gør, ikke også, for ikke at gøre noget, som kan komme folk til skade. Jeg tror også, man kan
fint kan lave genetisk modificerede dyr, som man også godt fremover kan bruge til at lave fødevarer ud af. Det tror jeg også kommer på et tidspunkt. Men det er ligesom, at forbrugerne er meget skeptiske, ikke også? Ja. Allermest skeptiske over for genetisk modificerede dyr til mad. Og lidt mindre skeptiske måske over for klonede dyr til mad, men stadigvæk skeptiske nok til, at man ikke, i hvert fald ikke i EU, der må man ikke bruge kloning til at lave fødevarer ved hjælp af. Vil du uddybe, hvordan man bruger den terapeutiske kloning? Så den terapeutiske kloning, det var jo noget, som man fandt på i forbindelse med stamcellebehandling af mennesker, som en mulig måde at lave stamceller til mennesker på, som ville passe ind i den enkelte menneskes immunsystem. På den måde, at man ville tage en celle. Hvis man havde en patient, som havde brug for stamceller til en anden behandling, det kunne være nervestamceller til at behandle for Alzheimer eller noget andet, ikke også? Ja, så sygdom. Hvad siger du? Ja, til sygdom. Eller? Ja, altså, hvis man vil behandle en eller anden sygdom, det kan være hvad som helst, ikke også? Hvis man behandler en sygdom med stamceller, at man så kunne tage nogle celler ud fra patienten og bruge de celler til at lave et lille klonet fosteranlæg med at bruge en menneskeægcelle til at omprogrammere cellen, så det bliver til et lille fosteranlæg, ikke også? Og fra det her lille fosteranlæg kunne man så isolere stamceller, som jo så ville passe til patienten, fordi at det klonede fosteranlæg, det er jo lavet ud af patientens egne celler. Så de her stamceller, de vil være lige til at putte ind i patienten igen uden problemer. De vil ikke blive afstødt på nogen måde, fordi de passer til patientens immunsystem. Vi vil nu lave en lille opsummering af, hvad vi har fundet ud af her i løbet af ugen. Ja, en konklusion på, hvad vi har lært. I Danmark er reproduktiv kloning ulovligt, derfor bliver det ikke brugt. Til gengæld bliver der brugt gensplejsning af grise til at lave forskning. En anden grund til, at kloning ikke bliver brugt mere, er fordi, at der ikke er blevet lavet nok sikker forskning inden for emnet. Man er bange for, at hvis man kloner mennesker, kan det få fatale følger. Vi har også fundet ud af, at ved kloning er der 3 forskellige former. Reproduktiv, terapeutisk og naturlig. Da vi gik rundt på Strøget, fandt vi ud af, at danskerne helt klart var mod menneskekloning. Kun en, som vi mødte, var for. Og det var, fordi hun mente, at hvis forskningen var der, så kunne man lige så godt bruge den. Ellers alle, som vi mødte, var mod. Og det var, fordi de mente, at det var unaturligt og uetisk.